Fordi ellers så forstyrrer den. Du spiste dit kød? Smager det godt, det der? Hvad? Hov. Smager det godt? Prøv lige at spise lidt mere alligevel. Jeg kan ikke sige, at det smager godt til far. Nå, skal du så have lidt ris, eller hvad? Det er også godt med noget ris, ikke? Jeg har ikke noget ris. Nej, men jeg kan ikke lave det. Jeg synes også, du skal tage en lille smule kød mere. Nå, det kunne du godt. Skal man sige nam nam sådan? Smager det godt? Er det på, det smager godt? Sige nam nam. Nu prøver vi det overhovedet, eller hvad? Er det nogle lækre fingre, du har? Har vi... Ja, lige om lidt. Ikke? Ja, må vi se fingrene? Ej, hvor er de snavset, hva'? Prøv se, hvad her. Nej, Andrea, prøv, du skal stække på bordet, er du fristet sådan? Har du vendt i stuen med den her trøje snart? Kan du synge... Du lige må blive plads, Andrea. Der er så dog en plads. Kom, mor. Det er værd, hvis jeg ikke render rundt med trøjen der, men du taber lige rigstående ud, hvis det er rigtigt fremme. Synes du, det er fedt og... Mor, hør. Kan du synge pige i enge? Sig lige stille, kan du ikke? 2 minutter bare. Mor, hør. Ulveske strå. Ja, så kommer hun hjem senere. Det er først senere. Ja. Så kom en rytter. Ja. Og hvorfor skal jeg og ikke Ja. og hvorfor skal jeg stille stå ja i aften når jeg Så vil min ja, det er rigtigt. Så tager vi en lille så tager du en ja, om benet, ja. en lille klud og binder om din tå. Så tager du en lille klud og binder om din tå. Og siger du har skåret dig